tegner en linje. Det er en ret linje. Vi navngiver punkterne. Det er det store A, midtpunktet er det store B, og det sidste punkt er det store C. Vi ved, at de her to linjer er lige lange, da det her er midtpunktet, og vi kalder så dem for lille a, lille b, og den er for lille b, lille c. Så har vi så fået givet nogle størrelser, at det her punkt, det her stykke, det er 10x minus 2, og det her punkt, eller den her linjestykke, det er 12x minus 6. For at så finde hvad x er, så sætter vi den ind i en ligning, så siger vi 10x minus 2 lige med 12x minus 6. Det er så noget så langt, så siger vi, til en normal ligning, hvor vi skal regne ud af, hvad x er. Sætter vi 12, sætter vi alle x'erne på venstre side. Det bliver så 2x, og så minus 2, det så bliver så eller plus 2 bliver så minus 2 herovre. Det bliver lige med 4. Og så skal vi så regne ud, hvad det her bliver. Det bliver 2 divideret med 4. Det er x er lige med 2. Så har vi så fundet ud af x og 2. Hvad kan vi så gøre nu? At vi sætter dem ind i vores formel, der hedder, eller ind i vores ligning, der hedder 10x, og det x det var 2, så bliver det gange 2, minus 2, og det er lige med 18 cm. Og det er allerede det her stykke. Og det vi så ved, at det er 18 cm. Den her linje er 18 cm. Der vil vi så den her linje også have 18 cm, da de er lige lange. Men for et sikkerheds skyld, så regner vi også lige over på den anden side, for at bekræfte. 12x og x var minus 2, eller x var 2. Og det bliver så minus 6, og det er lige med 18 også. Og det er så ved, at det er 18, så bliver det så til sidst 18 plus 18, det er lige med 36. Så vil vi have hele linjen, altså hele den her linje, den er 36 cm. Og så det dividerer det med 2, det giver så 18 cm. Midtpunktet er 18 cm. Ja.